Alright, man. Må du være en drinker, Pia? Jeg vil gerne have det nye skin her, så det flækker vi lige. Og det kræver så bare, at man er subscriber. Og så kan man egentlig... Prøv lige at se det der, oh my fucking god. Det er fucking GG. Det synes gaver, det der. Prøv lige at se. Overvej det, man. Ja, tjok! Sådan der. Og... Skal vi have den på, eller skal vi have vingerne? Den ser fandme også sund ud med vingerne. Tænker, vi tager hele sættet på. Nye ekstra, den er flæk. Så er vi klar, mand. Hej folkens, Max her, og velkommen til en ny video. Jeg håber, I har det godt. I dag skal I simpelthen se et game sammen med Yorberry. Vi flækker noget duo. Vi får virkelig flækket nogle kills i det her game. Og i dag har jeg simpelthen fået... Ragnarok skin. Nu kom jeg endelig i tier 100, fik det fandme, det er fucking lækker. Jeg elsker virkelig skin, og især axen, den er så dope. Jeg kommer til at bruge den her ax super meget. Skin i sig selv, det er okay, men den her ax, den er voldfed. Hvad er jeres mening omkring skin, og hvad er jeres mening omkring den her ax? I kan smide kommentarer nedenunder, og er det muligt, vi kan ramme 1000 likes på den her video? Det vil jeg i hvert fald sætte enormt meget stor pris på. Men som sagt, så skal I se et duo game sammen med Yorberry, og I må nyde den her video. Hvad fanden er det, det hedder? De der nades der. Impuls, eller? Ja, så fik jeg en impuls allerøverst, ikke? Og han fløj ned, ikke? Men så rammer han kraftigt med en palme, så han ikke dør. Fucking ned, han havde for den højde med en, hvad hedder impuls, er vi enige om, man dør på det? Ja, ja. Oh my god, jeg elsker den måde, du sagde jo, så rammer han kraftedet med en palme. Det er så fucking typisk. Åh, han får shotgun ham der. Klarer du den? Ja, jeg har det. Jeg har et medkit til dig. My man. Still. Så får han. Max, er du med på herop? Hvis vi går herop, prøv at komme med ovenpå. Ja, jeg skal have nogle våben til det. Nå, du har ikke noget. Her. Okay, præcis, så hopper vi det hold, der er herovre. Så ser vi lige efter den her. Kan du se dem, der hvor viljen er? Ja, ja, ja. Du hopper bare, så hopper jeg. Jeg så hopper herfra, så vi ikke rammer hinanden. Okay. Kom bare fuld smadret. Kom ikke. Og den der var... Ej, det virkede! Bare et eller andet... Åben. Der er jo lige ham. Det er klart. Den der. Høj, op på taget heroppe, han. Skal vi se ham. Høj, mere? Eller jeg har en til. Ja, det har jeg også. Hvis vi nu er nødt til. Det har jeg også. Okay, her. Er du klar lige her? Stå lige ved siden af mig, så hopper vi bare. Nå, du har også en! Ja. Åh, han er herovre, han er over. Han er ikke her. Jeg synes, jeg hørte ham. Åbenbart ikke. Bra! Jeg har ramt ham. Oh, rip. Oh my god. I come to you. Det var godt det der, den brugte den der næste godt der. Over fod. Jeg kom i hvert fald fra den anden side der. Ja, præcis. Oh my god. Stupid. Stupid. Right. Jeg har nogen lige hørt. Helt oppe på samme hotel. Jeg har overhovedet ikke nogen. Han er ikke her. Ser du nogen deroppe? Jeg var overhovedet ikke. Jeg skal i hvert fald lige have noget med at bygge. Klarer du den? Jeg fik ham. Pas på, der er traps rundt omkring den. Ja. Han havde en minishield, der også hele tiden. Really nice. Very nice.
Riftes eller et eller andet. Ja, det er der i hvert fald. 150 mursten, så kan man finde for hvad hedder det? Minis. Så hvis jeg overvejer lige at få det, det kunne være sindssygt lige at få. Det kunne godt, det kunne være klogt. Der er godt nok mange mursten derude. Wow, en zone. Og big shield her. Very nice. Det kræver det bare lige at finde det sidste her. Sådan der. Sådan der. Jeg tror, vi skal have... Ja. Hvis du er med på den. Ja, jeg popper lige den her, så kommer jeg med det samme. Yes. Det er bare fordi, jeg gerne vil have de minis der. Eller, ja. Det er lige for fuldt der. Jeg har et mini til dig, mate, hvis der. If you want that one. Oh, you I like the dance. To. Oh, I like do the dance. Yes, very nice. I like to move it, move it. You like to move it, move it. Ja, mate. I like to move it. Det er vel bare over, direkte over mod zonen, da. Ej, ja, det er bare helt over os alt, ja. Ah. Er det lige ved, at vi skal tage en rift hernede? Er der rift hernede? Der er to. Hops, let's do it, let's do it. Jeg vil forlænge den ekstra. Så kan vi lige så godt lige komme lidt ekstra. Er det bare over mod salt, ja? Der må sikkert være nogen der eller et eller andet. Hvis du har rocket, så kan jeg godt bruge dem. Lad mig se. Oh, jeg ser en. Ser ham der nordvest. Ja, ham med det blå skin der. Ja. Han er godt nok forvirret, ham der. Ja, det må man sige. Og hans ven, han er en... Hvor er hans mate hen? En the house. Ja, der lå han, lå han. Oh, hey, Weiser. Bye bye. Little okay. Boy. Han fik da bare en losi. Yes. Let's go. Go, go, go. Der lyder også til, at der er nogen heroppe. Jeg ved, så der står og fejler herinde. Let's go. Vi kommer til festen her. Er der fest heroppe, eller hvad, man der vil høre? Oh, holy shit, et snipe. Bliver du snipet? Jeg ved ikke hvorfra, men jeg tager minis. Det var bagfra. Sygt snipe alligevel. Oh, det er bagfra med. Både bagfra, sådan noget. Jeg laser ham herovre. Jeg har fået et her. Men der er fucking der en. Der er en hernede. Under mig. Okay. Hallo nu. Fuck, man. De lå, begge to. Jeg hører også en bil komme nu. Og den anden her. Der er også en bil herovre. Fuck. Nej, jeg fik dem. Pas på, der er en bil herovre. Speed composure down, ja. Hopper lige den her big shield her. Der er faktisk to big shield, jeg dropper det ind her. Hvad er det? Minis her, hvis du kan. Pissekop fejlede, Maxa. Pissekop. Der er noget, lige der. Hvor er der nu? Oh my god, der er også en fra siden af.
Fuck, der er folk over det hele. Nu ved jeg ikke, om de er på hold sammen, eller hvem der er, der på hold sammen. Sådan der, pisse mig. Hold, hold plate. Og så har vi endnu en her endnu der. Der er en til i hvert fald. Har du fundet ham? Han er hernede. Jeg skyder bare. Sådan der. Fuck, mand. Her, jeg har vinst til dig. Tak. Det er simpelthen, folk de blev bare ved med at komme. Synes jeg. Det var da helt sindssygt, så mange der kom der. Okay, det er heldigvis en zone, vi kan løbe med. Der ligger bandage derovre, hvis du betaler lidt, og så kan vi løbe, og så har jeg campfires også. Jamen, jeg popper lige her, og så løber vi bare. Holy shit, du har godt fightet der. Jeg har... Jeg var fandme... Jeg synes godt nok hele tiden, at der var nogen på en hele tiden. Vi er gode. Det var fandme nice. Hør bare den der bil komme kørende der. Hello, it's party here. Hello. We come now. Come now, fucker. Og vi har bare lige slået sig med fem andre, altså. Ja. Jeg har bouncer, men jeg ved ikke. Vi kan jo sagtens løbe med zonen. Heldigvis. Ja, den kan vi løbe med. Heldigvis. Hvor mange mats har du? Fordi jeg kan godt bygge her bare. Jeg har ikke særlig 400 i alt. Jeg kan lige droppe her. 150 for det. Der. Så fyrer vi bare bål deroppe i zonen, ikke? Ikke? Jo. Yes, very nice. Skal vi prøve så, vi kan løbe op med det her? Ja, lad os det. Der var allerede bygget. Jeg tager lige mere bandage med. Yes. Lige så godt at snuppe det med. Og by the way, her. Vi skal lige have Max her. Jeg har gold. Okay. Yes, ja. Der må da være nogen deroppe. Er det ikke bare lige bygget? We ain't playing around. Skal vi lige high ground, eller skal vi bare bygge her? Vi kan bare bygge op her. Det skal jeg nok gøre. Fyr lige bandage fuld nu. Ja. Yeah. Hey, come now. Jeg gider fandme ikke bruge bandage for 1 HP. Men jeg har også 2 campfire, så vi... Ja, vi burde godt kunne få... Jeg har 4 bandage tilbage, så... Der lyder til, der er fight der. Det ville være nice, hvis vi lige kunne få et snipe derpå eller et eller andet. Nej, men det lød til, der var fight hernede. Åh, ja, jeg kan høre det. Jeg ser det. Der var så også nogen... Der er nogen hernede. Sydvest er der nogen dernede. Har du noget til at lide med, eller det har vi ikke? Hvad siger du? En grain launcher eller sådan noget, har du det? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke flere skud til den. Der er også en hernede. Jeg ved ikke om... nice. Oh my god. Lol. Der er nogen her 100%. Okay, jeg skyder mur for dig. Er du klar til at plukke lige om lidt? Ja. 3, 2, 1. Og jeg bliver skudt fra siden af. Der sidder en dude op bag 355 også. Så det er en eller anden. Og så syd. Der er en her nede under. Der er indenunder, ja. Der er flere. Over sydøst, 160. Ja, lad os bare lige... Mand bag 3. Sydøst. Ja. Jeg skyder træet. Okay. Goldscar. Okay. Så vi kan lige tage den her imens. Yes. Very nice. What? Vi fighter godt lige nu, vi gør. Det er fandme nice. Hvor mange kills? Vi har 17 kills indtil videre. Vi har 17 kills. What? Nå, det hype. Det står på vores arme, den der, du byggede en bounce på, tror jeg. Han er ramt sniper. Du skulle gerne have 100 HP tilbage højst. Jeg ramte ham rimelig meget.
Jeg ved ikke, hvor han blev. Der er med. Well played, man. Well played. You do, Maxa. You do. Hvor mange minis er der? Der er 4, jeg dropper. Lækker. Drumgun, den skal jeg altså have. Nå, no, very nice. Har du set den her måde her at bygge ned på, by the way? Så ah. Hvis du er i sådan en dårlig situation her, så kan du lave den her. Jamen, det er fucking svært. Er det ikke det? Nej, det er bare... nemt nok, når man lige gør det. Det er bare fordi, man skal bare gå langt nok ud. Jeg tror bare, jeg skal lige øve mig på det lidt. Det ser jeg til, at man ikke kan løbe igennem det, egentlig. Yep. Bare fordi, der er et blad. Det blad, det blokerer os, mand. Der er sat med hvert krig her. 6 tilbage. Der er godt nok været gang inden det. Der er bare været gang inden det game her. Der ligger mega der eller sådan noget. Her ligesom. Jeg har bounces, hvis du lige vil have nogen. Jeg har en, det er fint nok lige nu. Oh, jeg ser en byg, jeg ser nogen ned. Jeg har ramt en. Det var vist. Kan jeg lave den her? Klar. Yes, let's go. Are you ready? Come. Are you ready? Go. Han bygger helt op. Så får han lige på sidste bullet. Hvor er det godt spillet? Får han lige på sidste bullet. Bullet der, man. Well played. Well played, man. You too, man. Very nice. Are you ready to fly? Yes, I'm ready, Eddie. Og du har lidt bouncer her. Oh. To bounce. Nice. Very nice. Go. Alright, let's go. Ser du nogen? Måske ud fodboldstadion. Jeg ved ikke. Det er også... Der er nogen, der er bygget herovre. Det kunne godt være, der var noget her. Jeg ser en. Jeg ser to noobs. Noobs? Jeg tog det væk. Det var dem. 360 no-scope. Skal du prøve det? Ja. Hello, I am behind you. Jeg løber med ham. Jeg løber bag ham. Hvad? What is? Oh my god. Kan få det hype? Yeah, chuck. Du ved, jeg fly op bag dem, og de så mig ikke engang. Så skød jeg bare den hovedet med sniper der. Fucking GG. Fuck, det var godt game. Så løber du med ham. Hvor mange kills fik du inde? Jeg fik 12, og du fik 10. Nice game. Let's go, man. Yeah, chuck. Yeah, chuck. Jeg håber, I nød den her video. Hvis I kunne lide videoen, så husk at smide et like, smide et kommentar. Og hvis I laver flere videoer, så ja, smid et like, smid et kommentar. Og selvfølgelig subscribe, hvis I er nye på kanalen. Tusind tak, fordi I gad at se med den her gang. Vi ses. Hej hej.